Føl vreden. Feel it. Feel the rage. Okay, den hedder NXP Infuse, ikke? Hvis jeg nu bare søger på... Jo, sig det, Sofie. Det hedder den, ikke også? Hvis du siger det. Fortæl mig det. Ikke en Force Infuser. Heller ikke en Ender Infused. Infused. Ups. Chemical Infuser. Yes, hvor er, yes, sure. Det må være... Ender Infused. Hvad? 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 Infused. What? In the butt? Helst ikke. Jeg sidder lige så rart. Det er meget, meget upraktisk og meget behageligt, hvis du bare kom løbende lige pludselig. Altså bare. Det vil jeg helst ikke have. Okay, hvad hedder den så? Men det er en del af Arsmaticas, det vil sige, at den må være i det der compendium, vi har. Der. Så hvis vi nu siger, ikke structures... men det er Blocks. Men det kan også være, den hed noget andet. Den ikke hed XP Infuser, det var bare noget, jeg kaldte den. Den hed noget andet med Infuser. Jeg kender Armor, hey, jeg tror, det er den der. Ja. Så jeg skal bygge en Armor Imbuement Table. Byg mig en Imbuement. Jeg ved ikke, hvor... Lave... To crafting altars, det er ikke sådan svære. Men jeg skal lave det rigtigt, jeg skal lave en pure essence, som er sådan noget pisslort at lave. Fordi det er alle essence på én gang. Så, jeg skal lave i gang med... Ja, jeg skal lave essence, hurra! Okay. Jeg må bare få det ud af vejen, der er ikke sådan noget. Der er ikke rigtig nogen vej udenom, Sofie, jeg bliver nødt til at gøre det. Okay. Hvor var du der? Hej, Igo! Eller i dag. Arcane Ash skal jeg i hvert fald have en eller høvløs med os af. Jeg kommer til at dø nu, det er jeg helt sikker på. Og så skal jeg have... I'm going to die, dude. I can feel it in my bones. Can feel it in my fingers. Oh, nej. Stop. Men jeg synes meget... Okay. Jeg synes, det er blevet ret vildt, så det der med at sige, at du skal dø, og hvorefter der ikke sker en skid. Jamen det er bare, nu er jeg nærmere, så kan jeg ikke stoppe det. Og så IFN, der laver man med Blaze. Just Blaze. Craft 10 Blazes, tak. Giv mig et par stykker. Blazes, tak. Giv mig et par stykker. Show me the blazes. Show me the. Sådan. Så hvis jeg starter med dig, så vil det sige en arcane ash, en ender pearly bear, en af de der, og så sidder jeg bare og venter. Nej, så skal der noget mere snask i. Jeg skal have lavet en eller anden smart måde, hvorpå... Jeg tror faktisk, vi kan tage de her ud og smide ind i... Håber jeg i hvert fald, det ville være smart, hvis man kunne det. Det kan vi så overhovedet ikke. Super. Det kan man lige på plads igen. Det er et eller andet, der gør, at man bruger sådan en upgrade. Ja. Gør det godt, Sofie. Bortset fra, at du lægger, og det garanteret bliver rigtig spændende at se din synsvinkel på alt, der sker. Jeg gider snart ikke mere. Jeg gider dig snart heller ikke mere, hvis du bliver ved med den der attitude der. Det er røvirriterende! Det sagde hun... Nej, det ved jeg ikke, hun sagde i går. Det håber jeg ikke. Hey, en enders, yes. Så skal vi have lavet en essence. Nå, der er der et par stikker i forvejen, jeg har der her. Nå, var det fint. En high essence er nature, lightning essence. Kom nu. Glowstone og redstone. Redstone. Kommer til at have så meget crap i mit inventory om 5 minutter, fordi jeg bare skal have lavet alt det her. Sådan. Sådan der og der og noget. Bum. Kom så, kom så!
Jeg tror også, vi skal have lavet sådan et mana-batteri, tror jeg, man kan lave. Så fylder man det op med mana, i stedet for at jeg skal sidde og brænde det af med det der skide obelisk hver gang. Men fordelen er, at jeg får, hvad hedder det, mana regeneration, hvilket er skide godt for mig, eftersom jeg ikke har nogen spells. Så det er rigtig vigtigt lige at kunne stå her og regenerere noget mana. Der var en lightning. Grease lightning. En embu. Den der er lavet. Life er golden apples og æg. Det burde jeg også kunne gøre. Golden apples. Vi har, what? Hvorfor har vi 205 golden apples? Hvad er der sket? Hvad har du gjort, Sofie? Nothing. Nej! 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 God damn it! Ja, der døde du. Det kunne jeg se. Der faldt du ned og døde. Nej. Rækkede både halsen og hovedet. Jeg ville bare, jeg prøvede at skyde på en creeper, og så brugte jeg forkert spell. Så jeg kom til at bruge blink i stedet. Spyttede du plads med en creeper? Nej, blink. Så jeg rykkede hen til dem. Jeg rykkede tættere på den. Var det ikke det, du snakkede? Nå, ja. Nej, jeg prøvede at skyde den, så brugte jeg blink i stedet. Der gør, jeg rykker tættere på den. Så det, du siger til mig, det er, at du prøvede at skyde den, og så brugte du blink i stedet for, som gjorde, at du rykkede længere væk? Hold nu op, din... fucking ged. Jeg er ikke en ged. Synes, du jo, du er. Synes jeg, du skal være pæn. Du er mod geden. Imbuement. Imbuement. Så den har jeg lavet, den har jeg lavet. Skal jeg bruge... Fire, Earth, Water. Ja. Nej! Nej! Water. Så skal jeg fire earth. Lad nu være! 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 Så sten, city er død. Hvad gør den? New! Another creeper! Nej! Nej! Lad nu være! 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 Jeg synes lige, du skal... Jeg synes, der må du gerne sådan slå i bordet og så sige til den, hvis du synes, den skal lade være, Sofie. Lige der, altså jeg kan godt forstå, at du normalt nogle gange er tilbageholdende med sådan nogle ting, men lige der, der må du altså... Der giver jeg dig lov til at træde i karakter. Just, it ain't fair. Sådan, der. Jeg er sådan meget interesseret i, om det bliver virkelig sjovt at se det fra din vinkel, hvor du hakker, eller om det bliver pisseirriterende at se det fra din vinkel, hvor du hakker. Det bliver irriterende, fordi det ser ikke ud, som om jeg hakker. Den springer bare et sekund over. Den optager jo ikke, at den hakker. Den springer. Men er du sikker på det? Ja. Det er det, der har været problemet, når den gjorde det. Ja, men er det ikke det, vi kunne slutte til fra? Nope. Det bliver interessant. Ellers så bliver det også bare sådan en halve sætning for dig. Sådan. Vi kommer til at snakke som om, at... Det bliver det, 100%. Det du bliver det. Nej, det er der, jeg skal klippe det. Så skulle jeg lave en fire essence. Blaze og kul. Det kan jeg godt lige overskue. Sådan der. Just blaze. No. Just blaze. No. What the fuck? Det ved jeg ikke. What the fuck? Please tell me what the fuck. What the fuck, see? Okay, jeg prøver lige at logge ud og ind igen. Jeg sidder og kigger spændt på noget ild-essence, der bliver genereret. No, Sofie, du har forladt spillet! Ja, fordi jeg kan ikke arbejde med det her. Jeg kan ikke arbejde under de her forhold! så jeg skal lave den der, som er base. Og det er jord nederst, ild der, vand der, luft øverst. Det giver meget god mening. Så jord nederst, ild der, vand der, luft øverst, og bum! Så ved jeg ikke, om der er noget. Jeg tror, der er et eller andet med animationen her, der fucker op. Jeg tror stadig, den står og brænder af i den der obelisk. Den siger bare, at der ikke sker noget. Men hvis jeg prøver at smide en ind nu, sådan der, så forsvinder den ikke med det samme. Men anyways, det er også lige meget. Bare at jeg får en,
fin lille base essence. Base, base, drop the base. Arcane, nature, ice og lightning. Hvor meget har jeg? Jeg har lightning. Og jeg har arcane. Så jeg skal lade ice og... Hvad var det sidste? Ice og nature. Nature er... det bliver irriterende. Oak leaves, lily pad, vines og cactus. Oak leaves, der havde vi lige godt. Ej, dejligt. Det var lidt bange for, vi ikke havde. Lily pad bliver også spændende. Lily, der har vi 26. Det er så vildt, vi er nået til et punkt, hvor uanset... Selvom jeg ikke tror, vi har det, så ender vi med at have det. Vines, det har vi så til gengæld ikke. Kan vi lave det ud af et eller andet smart? Jeg ved ikke, om vi har noget nature essence. What does the vine say? Har vi niche? Vi har ikke noget niche essence. Okay, så jeg skal faktisk sætte den der rock crusher op igen, som jeg havde på et tidspunkt. Back to the... eller jeg kan selvfølgelig også bare... Det kan godt være, at vi har nogle enkelte vines. Sofie, kan du komme på et sted, hvor vi har nogle vines? Det ved jeg ikke i computeren. Nej, hvis vi nu ikke havde det i computeren. Du tager ikke noget fra mit ex-hus. Har du overvejet det der med, at vines vokser ud igen? Du må tage en. Du må tage en. En. Og jeg tæller efter, når jeg kommer tilbage. Okay, jeg kun tager en. Jeg kun tager en fri. Nej! Dammit! Du tog to nu. Nej, jeg Det er okay, du må godt tage. Ja, yeah, jeg kommer. What the fuck? Nå, men det er fin dekoration. Det er fordi man kan komme nogle ekstra ting på de her carpenter stores. Så hvis man højre klikker på en carpenter stores, mens man holder en vejen, så kommer der bare vejen oven på døren, i stedet for den åbne døren. Så skal jeg have en cactus. Det har jeg ikke, men det her står hernede. Hvor pokker? Nå, der er du. Hallo. Hallo. Det var mig, du snakkede om. Ja, ja. Var det det? Ja, ja. Er du her? Nej. Det er aldrig mig, de snakker om. Nej. Okay, nu prøver vi igen. Nu er CPU usage nede på 38%. Er det godt eller dårligt? Det, umiddelbart er det jo godt, hvis den er så langt nede. Ja, så har det helt. Hey. Så prøver vi igen. Nu har jeg lukket ned for Dropbox. Det er altid det, der bare suger alt. Det men det ved jeg ikke, den stod og så ret meget, så tænkte jeg, okay, så lukker det. Det er muligt, det er det, men det vil bare være meget mystisk. Yeah. Nu håber jeg, at det virker det her. Og så mere af dig. Hvorfor trykker jeg delete? Nej! Okay. Fordi du er dum. Ej, det var da godt. det var lidt meget. Det må du undskylde, fordi det er ked af. Kan du tilgive mig? Ja, du logger ind. Det betyder tilgive mig. Jeg lever med det. Men havde du lukket den helt ned, eller har du bare logget ind og logget ud? Logget ind og så eller logget ud og så slukket lidt forskellige processer træer. Nå ja, okay, så du havde stået der. Snow ice baby. Snow baby. Det er sådan en sang, ikke? Ja, sikkert. Dear. I can hear the angry zombie. When you hear an angry zombie, you know he's coming. Ser du Walking Dead? Ikke mere. Ikke mere? Har gjort på et tidspunkt, så stoppede jeg igen. Why? Hvorfor? Ved det ikke. Du er ikke spændende mere? Jeg ved ikke, jeg tror det stoppede en sæson, og så gad jeg ikke. Mere, altså der, eller ikke gad, men jeg tror den startede igen, og så kom jeg bare lige tilbage til. Ja, okay. Fordi du er et forfærdeligt menneske, Svige. Hey! Du skal sige sammen med dig med Dr. Who. Nej, fordi det er ikke noget med, at jeg er gået i gang, og så er jeg stoppet. Jeg ved bare dårligt. Nej, Arken, det er godt. Nature, ice, lightning. Vi så det på køkkenet herude på kollegiet sammen. Okay, lightning. Hvad? Altså, ice. Nej, hvad? Der var et eller andet. Jeg undskyld, jeg har lige fucket op i et eller andet. Jeg skulle lige holde til på. Arcane. Nature. Og så, ja. Du så det i køkken? Ja, jeg er med. Jeg så det på køkkenet sammen med nogle andre. Jeg tror, vi så...
kan ikke huske, 2 eller 3 sæsoner. Hvor mange er der? Spørger du mig? Ja. Spørger du mig? Ja. Men det er jo så smart med Doctor Who, at jeg ikke tror, ikke Doctor Who! The Walking Dead for helvede. Nå, jeg troede, du ville sådan, Benjamin, hvor mange sæsoner er der af Doctor Who? Nej, det ved jeg godt. Tak. Der er 3. Nej. Der er 8, faktisk. 9. Plus, nej. Og så med de gamle. Det er forskelligt, hvordan du tæller dem. Du vil tage det klassiske Who med, eller ej. Hvis du tager det klassiske med, så er vi op på 36. Det er sjovt. Hvor mange er der Walking Dead? Kom så med det. Hvor mange sæsoner der? Ja. Jeg tror, det er 5, vi er i gang med nu. Okay. Så passer det meget godt, jeg har set 2. Men der var i hvert fald et afsnit, som kom ud i går, som var ret godt. Det jeg godt lide ved Walking Dead, det er, det er sikkert også grunden til, at folk er så meget op at køre over Game of Thrones. Det er det der med, at man aldrig helt ved, hvilke karakterer der overlever, som i selv hovedkaraktererne er egentlig karakterer, som godt kan blive slået ihjel, hvis de ikke passer på. Ja, det kommer sgu aldrig til at ske. Hvad? Kommer ikke til at ske. Hvad? I hvad? I Walking Dead? Altså, personen gør vel ikke? Altså, Rick? Men, måske ikke med Rick, men man er alligevel på det stadie, hvor at, Carl og Glenn begynder at have så store roller, så det ikke er sådan helt langt ude urealistisk, at de godt på et tidspunkt bare kunne have lyst til at slå ham der ihjel, som hedder Rick. Obsidian. Hvad? Hvorfor hakker det stadig? Carpen. Næh, jo, carpet. Carpet. Hey! I'm a imbuement table. Hvis jeg sætter den der. Hvad kan du? New entry unlocked. Hvis jeg sætter dig ind. Hey! Ej, hvor sejt! Ej, hvor ser det vildt ud. Burn up bonus. Pinpoint overshooting. Warning candle. Mana regeneration. Magic check goggles. Burnout reduction bonus. Drown damage. Explosion damage. Water breathing. Hunger regeneration. Det er den, jeg skal have. Ej, hvor sejt. Men det kan man så åbenbart. Det kan være, man skal have det ret mange gange, så du skal have. Men først skal du vælge noget fra level 1 og så level 2. Ej, hvor ser det vildt ud. Det her skal du gøre med din rustning, Sofie. Vil det ikke lige komme hen til mig? Det er rigtig godt. Jeg tror, det bliver virkelig godt for dig. Du kan. Du kommer til at få mega meget ud af den her. Okay, det vil jeg ikke være. Nå, det er step up, ja. Regeneration, burnout. Ej, hvor sejt. Spam. Ej, hvor nice. Nå, Sofie. Ja, øjeblik. Jeg kan prøve. Get down on it. Get down on it. Hey. Hey. Nå, så bytter vi plads. Så jeg løber hen i sommerhuset, så må du lige. Jeg er på vej. Ja, nu. Det er andet sekund, jeg står stille. Ja, men det er ikke fordi, at det er mere som, jeg behøver ikke guide dig om, hvad det er. Du skal egentlig bare gå op i heksehuset, og så skal du finde en ny blok, jeg har sat ned, som er. Den står ved siden af det der obelisk, og den hedder Armor Imbuement Table. Hvad fanden er det, du laver? Hvorfor går du frem hele tiden? Snakker du til mig? Ja. Jeg går ikke frem og tilbage hele tiden, Sofie. Jo, du gik lige ind og ud af portalen 4 gange. Jeg tror, det vil blive skidt fra en, Sofie. Nej. Du gik ind og ud af portalen 4 gange, imens den sagde, biu, biu, biu. Nej, det gjorde jeg ikke, Sofie. Jo, du gjorde. Jeg er gået direkte ind i portalen, og så er der ikke sket mere. Der var 4 stykker. Jeg gider ikke. Nu prøver jeg. Ja, min hvad hedder det? Min vogn er klar nu. Nu prøver jeg at sætte den ned, så håber jeg, den kører. Gør den ikke. Solar power shooter. Så fylder jeg lige shooteren op med nogle pile her. Så kan jeg sætte den til også at skyde players, hvis det var. High priority. Nå, det er noget med medium low saving. High priority. Hvad skal jeg nu?
Du skal højklik på den. Det har jeg. Jeg tror, jeg har fået syg. Wow!